hans kamera. Nej, det kunne være fedt. Det er ikke sådan, det er jo ikke nogen lukket, men så der ikke nogen behøver. Man behøver ikke alligevel at give ham skal betale for alt lorten. Nej, nej. Det er meget bedre. Så, Torben! Kom så, Torben! Den der arm væk, Torben. Kom på indersiden hele tiden. På indersiden hele tiden. Kom, Jesper! Kom det der. Indersiden hele tiden, Torben. Ja, ja, ja. Ja, ja, kom så. Indersiden med den anden der, Torben. Ikke langt frække de hovedsiden der. Nede knæ, Jesper. Pas på dine ben. Du har 2 minutter, Torben. Kom til der. Hold den op, du. Arbejde dig ind. Arbejde, Torben. Arbejd mod ryggen der, Torben. Found the hook. Mod ryggen. Rigtig godt, Jesper. Kører rigtig godt. Lille og undskyld, ja. Tiden er gået, Torben. Cirkel. Arm væk fra din nakke, Torben. Træk vejret. Og fokus. To minutter igen, Torben. Den der får nedtagning kommer til at vinde det her, Torben. Der lander med noget, Torben. Kom nu, Torben.
Det der er det tempo. Ja, cirkel mod den andre hook, Jack. Kom. Pas på. Et minut, Tor. Kom nu. Kom nu, Tor. Skal der ske noget? Yes, andre hook, andre hook, kom ind. Skal der ske noget, Tor? 40 sekunder, kom nu. Du ved, hvad du skal. Kom nu, Torben. Kom så, Torben. Halv minut. Kom nu, Torben. Sats. Kom nu. Ja. Ja, kast med det. Nu skal der ske noget, Torben. 20 sekunder. Kom nu, Torben. Sats. Klatrer, bare defensiv. Klatrer. Og så der igen. Ja, Torben. Ud med hoften, når du har noget ud. Ja. Fortsæt. Bare sæt, Tom. Og 5 sekunder, kom nu, Tom. Stille og roligt. Stille og roligt. Sæt, gå ind, Arne. Ja, sæt. Dommerstemmerne 2 mod 1 uafgjort.